Hej alle sammen, og velkommen til Mit liv med Jesus. Jeg er taknemmelig for, at I er her og har lyst til at se med. I dag har jeg Amalie forbi med hendes vidnesbyrd, og jeg glæder mig helt utrolig meget til at høre Amalies historie, fordi jeg har fulgt hende på Instagram i lang tid inden, hvor hun har haft delt om Gud, også fra før, at jeg kom til tro og blev frelst. Og derfor er det meget specielt, at hun er her i dag, og jeg har bare glædet mig så meget. Så hej Amalie. Hej Line, tusind tak for invitationen og muligheden for at være med på din nye kanal her. Det har jeg glædet mig meget til, og ja, jeg synes bare det er fedt, at du har taget det her emne op med vidnesbyrd, fordi at ja, vi kan alle sammen bruge at blive opmuntret, tænker jeg, af andres historie. Vi går jo igennem mange af de samme ting, mange af os. Så jeg glæder mig til at dele i dag og se, hvor Gud han leder os hen. Ja, jeg glæder mig helt utrolig meget til at høre det. Det har jeg også haft sagt før, også lige inden vi startede optagelserne. Ja, lad os komme i gang, så folk kan høre, hvad det er, der har været sket. Ja, jeg vil gerne spørge ind til først sådan lidt med din baggrund, muligvis opvækst, om der har været nogle problematikker, der også måske har endt med at føre dig herhen, eller et eller andet, som du har på hjerte, du føler er vigtigt til at fortælle om starten på det her vidnesbyrd. Ja, altså mit liv uden Jesus. Før Jesus, mener du ikke? Jo. Ja, jo. Så i korte træk vil jeg sige, at min opvækst har med verdens øjne været meget normal og meget sådan god faktisk. Altså jeg har ikke manglet noget, altså kærlighed eller noget materielt, eller jeg er ikke blevet mobbet, jeg har ikke haft nogen psykiske eller fysiske sygdomme faktisk. Så jeg har haft et nemt liv på mange måder faktisk. Og der kan man måske godt tænke, at det er en positiv ting, men jeg vil faktisk sige, med Bibelens øjne kan det faktisk også godt være en negativ ting, at du har det for nemt, og du ligesom vokser op med den her idé om, at det, der gør dig glad, det er, at du har det komfortabelt, og du har ligesom ressourcer til at gøre dig selv glad, og gøre din familie, hvad kan man sige, materielt velhavende. Så når det går meget op i for eksempel at få 12-taller, eller købe smart tøj, eller make up, eller tage på fede ferie, når det ligesom er det, der er omdrejningspunktet i dit liv, så kommer du måske ikke lige så nemt til det her punkt, hvor du kan mærke, at det ligesom ikke er ligesom den vedvarende vej til lykke uden Jesus. Altså det kan nemt fylde et hul, hvor hvis du har måske større problemer, så kommer du ud til den her hjælpeløshed, hvor Gud jo faktisk gerne vil have dig ud. Der kan du komme måske lidt nemmere ud. Så det er lidt sådan tosidigt, fordi selvfølgelig er det dejligt, at man ikke har haft nogle sådan store traumer, man skal gå og deal med. Men på den anden side kan jeg også bare virkelig se mange mennesker, tænker jeg, i Danmark, nu er vi jo et land, hvor der er rigtig mange, der lever godt og har det godt, så videre, på overfladen i hvert fald, hvordan det kan bidrage til, at man faktisk ikke søger Gud overhovedet, fordi man føler ligesom, man har det der behov dækket, men det er bare, som jeg ser det nu, et af satans store bedrag, at leve det nemme liv, og aldrig gå igennem de her prøvelser, og den her ydmygende ligesom, oplevelse det er at komme til Gud og finde ud af, at man ikke selv kan, at det ikke er mig og mine evner og mine penge eller udseende eller 12-taller eller hvad end det er, der kommer til at redde mig på nogen måde. Så ja, jeg tror, du ved godt lidt, hvad jeg mener, når jeg siger de her ting, at mit liv har virket til at være nemt, men det betyder jo ikke, at jeg inderst inden altid var sådan glad. Altså det betyder jo også, at man distraherer sig selv meget med forskellige ting. Man har hele tiden det næste og det næste og det næste, man skal opnå eller bevise, eller ja, bare nyde til sig selv, ikke? Og leve i kødet, synes jeg, det gik meget op i. Selvfølgelig, når man bliver ældre, så er der nogle forskellige ting,
der er fokus på, men for mig har det i hvert fald meget været fest og farver, og 12-taller, og skulle være populær, og skulle også meget med drenge, mænd, dating, den slags, er en af de ting, der faktisk er hårdest for mig at kigge tilbage på nu, som har fyldt meget førhen. Ja, og det er jo de ting, som verden i en høj grad fortæller en, at det er sådan, du bliver succesfuld, og det er sådan, du får et godt liv. Og jeg vil sige, i omkring, ja, i hvert fald 20 år af mit liv, der var det ligesom det, måske faktisk også mere. Der var det meget ligesom det, jeg levede efter. Så hvis du spurgte enhver person på gaden, eller nogle af mine venner eller familie, så vil de sige, at Amalie, hun har det godt, og hun har et godt liv og sådan noget. Men hvis du ser det med åndelige briller på, så vil jeg faktisk sige, at det var en meget sørgelig tilværelse. Og meget fokuseret på mig selv, og på alle de ting, som vi får at vide i Bibelen, at man ikke skal have fokus på. Det er faktisk, det er første gang, jeg har hørt et vidnesbyrd, skal lige siges. Og jeg har lige gennemgået præcis det der tema, og endda skrevet en besked så sent i går aftes til en omkring det her. Okay. Så det er ret sjovt, du faktisk fortæller om det. Og jeg tror faktisk, det er enormt vigtigt, at præcis dit vidnesbyrd også kommer ud. Så det er ikke kun af desperate søgende sjæle. Så det lyder som om, at Gud bare er den lette løsning for mange, og så føler de sig reddet på den der overfladiske måde. Fordi mange udefra ikke forstår, hvordan det egentlig føles at blive ægte reddet. Faktisk. Også hvor man ikke troede, man havde brug for at blive reddet. At man bliver det. Og også fordi jeg tror, der er mange i Danmark, som du siger, der faktisk kan genkende det liv, du beskriver. Og ja, det står jo i Bibelen mange steder, og det var det, jeg også skrev i den der besked, at der står mange steder i Bibelen, at Jesus selv siger mange gange, han er her ikke for at frelse de frelste, eller dem, der tror, at de allerede er frelste, fordi altså, når man ser bagom, hvad han siger, at det er svært at nå ind til dem, fordi de er så fyldt op i sig selv og i deres bedrevidenhed, at det hele går så godt, så hvorfor skulle de have brug for Gud, føler de? Hvad skulle han kunne hjælpe dem med? Og det bunder i sådan et ego og en bedrevidenhed og en opfyldelse af selvet. Ja, der står, at det er nemmere for en kamel at komme igennem et nåleøje, end det er for en rig mand at komme i himlen. Præcis. Og også den her med frøene, som han snakker om, at man kan sprede frø, og så lander de forskelligt, fordi at det er forskelligt jord, den lander i. Og når det er, at man har en OK tilværelse, netop ikke har rigtig så mange traumer, eller ikke har nogen på den måde sådan rigtig deciderede traumer, og generelt lever, som du siger, på overfladen, hvor man egentlig har det komfortabelt med at være i distraheringsmode konstant. Der er ikke, igen folk tænker, hvorfor har jeg brug for Gud? Altså hvad skulle det kunne give mig? Og alt det der man hører og læser om Gud og Bibelen, det er også meget forvrænget, og det kan være enormt svært at forstå, hvis man ikke er blevet frelst. Så man får forståelsen for, hvorfor man har brug for det. Yeah. Og det er bare, det gør, at de frø, jeg tror, der er mange, som har din baggrund, som måske har fået frøene kastet i hovedet mange gange, men ærligt, så er der bare ikke jord til, at de kan spire og give noget på sig. Blive frugtbar, hvad man skal sige. Så jeg tror faktisk, det er enormt vigtigt med din historie allerede i det. Det kan være genkendeligt og spejle mange. Ja, jeg håber også, at som verden omkring os, den bliver mere og mere ustabil, og måske både med krig og økonomien, der også er meget usikker, og folk de måske mister lidt den her idé om, at verden kan give dem en masse sikkerhed og en masse glæde, også langt ud i fremtiden. Når folk begynder at tvivle på det i højere grad, at de måske vil være mere åbne over for, at der er noget større
som er meget mere sikkert, som ikke kan ændre sig, ligesom tingene i verden jo meget nemt kan, selvom det kan virke som om vores lille boble i Danmark, at det ikke kan, så tror jeg også nogle gange, det er en gave fra Gud, at netop ens omstændigheder, de kan blive rystet, sådan så at man har muligheden for at genoverveje ens lidt overfladiske tilgang til livet, ikke? Kan være, der sidder nogen derude og tænker, at deres liv egentlig er fint nok, men at der alligevel et eller andet, der føles helt inde i dem forkert. Altså, som om, at det kan jo ikke fortsætte den sådan her. Der må være mere, og kan se i verden, at det giver ikke mening at blive ved med at bare ligesom gøre det, som alle andre gør. Så håber jeg, at de vil overveje om de ting, som vi taler så godt om her, omkring Gud og Jesus, om det kunne være, at det var sandt, fordi det er jeg jo fuldstændig overbevist om, at det er. Jeg tænker jo også, at når man har et relativt komfortabelt liv, så skal der virkelig også noget power til, noget sandhed, noget overbevisning til, at man vender det hele ryggen, fordi det har jeg jo gjort. Det har jeg jo vitterligt vendt alt ryggen. Jeg stod jo og var i gang med at starte en karriere i København inden for business, stod med min kandidatgrad og kunne vælge mellem jobs i forskellige konsulenthuse, havde en lejlighed, som jeg skulle købe billigt af mine forældre, og ligesom komme med ind og blive sådan, du ved, lejlighedsejer tidligt i livet. Hvis jeg fik det her rigtige job, kunne jeg gøre det, ikke? For banken ville så give mig lov til det, og alle mine venskaber og sociale omgangskreds, det handlede ligesom meget om det her med, at du skulle se rigtig ud, og du skulle tage til de rigtige fester, og ligesom så videre, ikke? Og alt det er jo meget langt fra mit liv nu. Det er jo faktisk næsten modsat mit liv nu, vil jeg sige. Og du kan jo ikke kombinere verden med at følge Gud. Og det betyder også, at du bliver nødt til at netop at vende ryggen til verden, og også vende ryggen til alt det, som du fandt tryghed i og komfort i. Og det kan virke sindssygt intimiderende og skræmmende, og det var det også for mig. Det var heller ikke noget, der skete på en uge eller på en måned, fordi man har hele tiden det der inde i sig selv, der prøver at trække tilbage i verden, ikke? Fordi du igennem så mange år har lyttet til den stemme, der sagde, ej, det er normalt, det er det, de andre gør. Prøv at se, hvor glade de er derovre. Det føles jo også godt, når du gør det der. Det ved jeg nu, at det er satans stemme, som man selv har valgt at forstærke ind i sit eget sind, fordi man netop har gået med det så længe. Men i processen med at løsrive sig fra det, så virker det så skræmmende, fordi det virker faktisk usikkert, det der er på den anden side. Fordi du netop ikke får frugterne af at følge Gud alle sammen, heller ikke sådan her med det samme. Du bliver nødt til at stole på, at hans løfter vil bære dig igennem det, og at jo mere du overgiver dig, jo mere vil du også se, hvad kan man sige, resultaterne, frugterne i dit eget liv. Men Gud, han er altså heller ikke bare sådan en lampeånd, hvor at du bare siger, okay Gud, så hvis jeg siger mit job op, så giver du mig et job, hvor jeg kan tjene penge på at tjene dig. Eller sådan. Du ved, det er bare et underligt eksempel, men eller så giver du mig en masse nye venner i morgen, hvis jeg siger til de her venner, at nu kan jeg desværre ikke være med i deres som værtslige omgangsmåde mere. Det er jo ikke sådan, det er. Der har været tider med enorm usikkerhed og ensomhed også for mig har fyldt meget, fordi det er jo ikke den gængse vej, det er jo ikke den vej, som der er specielt mange, der tager, men man lærer også rigtig, rigtig meget af, vil jeg sige, af at stå alene, og man lærer det her med at læne sig op af Gud i højere og højere grad. Det er stadigvæk noget, jeg er ved at lære. Jeg har den overbevisning, at vi lever i en generation, hvor at vi før eller siden, hver især alle sammen, vi skulle give afkald på alt andet end Gud. Det er faktisk fuldstændig overbevist om. Så jeg ser det virkelig som en vigtig opgave for alle kristne, og såvel som ikke kristne, at indse, hvor lidt den her verden egentlig kan give. Selvom det er ting, der faktisk kan være gode, og som Gud har sendt til at velsigne dig, og gøre dig lykkelig, og
alle de her ting, selvfølgelig, Gud vil gerne have, at du er lykkelig, men Gud han vil også gerne have, at du er opmærksom på, at de ting i sidste ende er kun her på jorden. Det er kun ham, der kan bære dig ind i det evige liv. Det er kun ham, der kan hjælpe dig, når du har brug for det, med de ting, der virkelig betyder noget. Så du skal være villig til at give afkald på alt andet end Gud, er det, jeg prøver endnu egentlig. Og det kan man lære igennem at give afkald på de ting i ens liv, som Gud han ikke ønsker skal være der. Og sådan nogle ting, tænker jeg, der vil være for alle. Det kan være nogle ting for mig, det kan være nogle andre ting for nogle andre, men den her proces, man går igennem, hvor man fjerner de ting, man selv har valgt, eller som Satan har fristet en med, og vælger de ting Gud til, som Gud vil have for en, den er virkelig vild, og den er virkelig hård, men ja, jeg kan jo kun stå på den anden side, eller i hvert fald længere i processen, og sige, at jeg synes, det har været det hele værd, og jeg kan se, at mit liv nu er fyldt med meget mere fred og ro og bare mening end førhen, selvom at jeg med manges øjne nok ligner en person, der har mindre kørende for sig måske udefra, ikke? Så det er igen det her det modsatte med at følge verden og følge Gud. Nu ved jeg ikke, om jeg hopper for langt ind i historien. Jeg er ikke særlig meget kronologisk lige nu, men jeg er sikker på, at jeg skal nok føre os tilbage. Men jeg kan faktisk også til at tænke på, at vores veje med Gud er meget forskellige. Nogle bliver mere velsignet i starten, hvor de går med ham end andre. Som måske fra verdens side ikke virker som godt, eller det rette, eller det finder man ud af, at han laver ikke regler for at holde os bundet eller fanget. Og det er det, mange har en opfattelse af, at der er en masse regler og alt muligt. Og sådan er det overhovedet ikke, når man går med Gud. Det er, han vejleder os, og man finder ud af, når man begynder at tage de skridt, som han vejleder ind til. Også selvom man ikke forstår det, og man har mega modstand på det, og kan være enormt kritisk, og hvad der nu kan være. Så finder man ud af, at han havde ret i sidste ende. Det var det rette for mig. Mit liv er bedre nu, efter jeg har gjort det. Det kan godt være, det var hårdt at give afkald på det, men det jeg får tilbage, giver meget mere fred, og giver mig et meget mere dybt liv. Og det var også det, jeg tænkte på, at der er mange, som der har det der liv, som du beskrev i starten. Men der mangler dybden. Og før eller siden, så bliver folk mere søgende. Om det så er deres ægteskab senere med børnene, og lige pludselig så er de i det der hamsterhjul, og kan slet ikke følge med. Og de vil så gerne have den der dybde og intimitet så med deres mand, eller et eller andet, og er frustreret over, hvorfor de ikke får opfyldt det tomrum inden i sig af ham, og alt muligt. Yeah. At før eller siden, så vil de fleste mennesker mangle dybden. Og det er jo det, Gud også giver. Men han giver det ikke på den der måde, hvor man kommer på afveje og bliver vildledt. Han giver det med en sandhed og med den største fred og ægte kærlighed i virkeligheden. Og som sagt, at de her vejledninger og veje, han sender os på, de giver bare igen større fred. De gør os en mere barmhjertig og kærlig og til ægte bedre menneske. Med et liv med virkelig gode værdier. Og det kan folk mærke. Måske ikke i starten, men hen over tid, som han forandrer en. Nogle bliver forandret med det samme, andre det hen over tid. Men jeg kom faktisk også, der var lige noget, jeg ville sige, og det var til dem, der ser med, at du sagde det her med, at han vil godt have en ud til at være desperat, fordi så er det lettere at få os. Det kan godt lyde, som om han vil fange os lidt som en eller anden psykopat eller sådan noget. Og det var sådan, jeg opfattede det faktisk selv før, og derfor havde jeg meget modstand på det. Men det er ikke sådan, det er overhovedet. Det handler om, at når det er, at vi har brug for Guds hjælp, så bliver vi mere ydmyge, og er dermed mere modtagelige, fordi vi har forstået, at vi faktisk har brug for hans hjælp. Og der er rigtig mange, der går i verden og ikke tror, at de har brug for hans hjælp. Eller også så føler de, at de kun har brug for hans hjælp i visse situationer. Og når folk er mest desperate, der folk begynder at bede til Gud. Og så bliver det egentlig også, når jeg ser tilbage på det,
det er også igen i den der bedrevidenhed, og den der, at man er fyldt af sig selv og sit ego, så nu er du god nok, nu vil jeg gerne have din hjælp, og hvorfor hjælper du mig ikke, og giver ham skylden for alt muligt skidt. Og ja, det jeg prøver at sige, det er bare, at folk prøver også lidt at udnytte ham, så de vil ham kun, når det er, at de føler, at de kan få noget igen, og de virkelig har det skidt. Men så snart de har det godt igen, også hvis han hjælper, så er de tilbage igen på den der vej, hvor de overhovedet ikke har et forhold til ham, og følger ham og gør det, han siger, at vi ikke skal synde. Og ja, det er bare så det ikke kommer til at lyde som om, at han fanger folk, der kun er desperate og sådan noget. Nej, fordi det det er fordi, man har en ydmyghed, når man er i det stadie. Og Ja. man har en selverkendelse af, at man virkelig ikke er perfekt, og man faktisk har brug for ham. Og det, Når man det, ser, når man ser, hvor forfærdeligt et menneske man egentlig selv er, og hvor lidt alle ens forsøg på at blive god og gøre godt, hvor lidt det egentlig nytter i sidste ende, så bliver man jo netop ydmyget, som du siger. Og så indser man ikke bare på det her niveau med, at nu har jeg et problem, jeg godt bruge noget hjælp, men på et virkelig autentisk niveau, så indser du, at det kun er Gud, som kan forandre dit liv til det bedre. Så derfor så mener jeg faktisk stadigvæk, at den her desperation er en del af den kristne rejse, at man ligesom virkelig kan mærke, at man har brug for Gud. De fleste i hvert fald skal helt derud, før de går med ham. Og det er jo fordi, at der er man et sted, hvor man er åben for at modtage det, han kan give en. Og så er det ikke bare ud fra en eller anden offermentalitet og selvmedlidenhed, at nu vil jeg gerne have noget hjælp, fordi nu føler jeg, at det hele er for meget. Men det er ud fra ægte, jeg kan godt se, der er noget i det her, jeg skal gå den her vej, og du kan hjælpe mig. Ja. Nå, nu røg vi lige ud i det. Men jeg vil faktisk gerne høre, hvordan din rejse startede med Gud, og hvad der egentlig gjorde, at du begyndte at komme til Gud, om der var et eller andet specifikt, der skete, eller hvordan det startede, når du netop kom fra det liv. Hvordan går vi det til der, hvor jeg er nu? Der har selvfølgelig været mange skridt, som jeg kan se tilbage på nu, har været Gud, der har prøvet at nå mig, men jeg var lidt langsom i starten, vil jeg sige. Så da jeg flyttede hjemmefra, da jeg var 19-20 år, så flyttede jeg først til Tyskland, og så flyttede jeg til København bagefter. Mine forældre, de er fra Jylland, og jeg boede i Jylland før det. Så jeg var meget nysgerrig. Jeg ville ud og ligesom etablere mig selv væk fra mine vante rammer. Jeg havde faktisk ikke lyst til at gøre præcis det samme, jeg havde gjort førhen. Jeg havde lyst til at stå på egne ben. Og på dengang var det jo selvfølgelig også en mere sådan egoistisk nysgerrighed, man skulle opleve en masse, og have en oplevelse med i sin bagage og så videre, ikke? Og ikke at være sådan den her kedelige person, der bare altid gør det samme, ikke? Men det som Gud han brugte det til, det var, at jeg begyndte at interessere mig meget for mange forskellige alternative emner. Meget med, hvordan skal man sige, altså hvad der ligger bagved ligesom alt det vi oplever på verdensplan, altså hvem der har magt i verden, og hvad for en vej samfundet er på vej hen, og lidt også sådan skyggesiderne af det vestlige samfund, og de gode historier vi får fortalt om det. Så jeg begynder at blive mere kritisk tænkende over for den her livsstil, som jeg jo selv rigtig meget har været en del af, og kritisk over for bare hele samfundet faktisk. Måden vi lever på, de mennesker vi har valgt skal bestemme over os, og havde også måske eller 100% et andet syn på hvordan fremtiden vil være. Jeg kunne godt se at før eller siden så vil det her vestlige samfund, som ligesom er blevet etableret, hvor at folk de ligesom kigger væk fra Gud og bare lever i materialisme, før eller siden vil det faktisk også kollapse. At det er en meget sådan
syntetisk, har jeg lyst til at sige. Altså det er et falsk samfund, vi har etableret, og det er ikke ligesom vejen. Men hvad vejen så var, det havde jeg så ikke svaret på. Og der tror jeg, vi har lidt til fælles der, i forhold til, at man så begynder at lede lidt i det spirituelle. Jeg har på ingen måde været lige så langt inde i det som dig, men når du undersøger, hvad kan man sige, alternative emner, så kommer du også frem til, at der er mere mellem himmel og jord. Fordi at åndelighed og religion og ja, bare den åndelige dimension har altid været en rigtig, rigtig stor del af, ligesom, hvordan samfundet har udviklet sig. Og det kan du ikke ignorere, når du først begynder at sætte dig ind i tingene. Det er ikke bare tilfældigt, hvordan alting er sket. Der har ligesom været virkelig meget, ja, både med forskellige kristne kirker igennem tiden, men jo også, hvis du går ind og ser på, hvem som etablerede sådan noget som FN og EU og alle de her magtfulde institutioner, vi har i dag, så har de jo faktisk også været dybt åndelige mennesker og haft nogle åndelige mål med at gøre, hvad de gør. Og det er jo så selvfølgelig spændende, hvis man er en nysgerrig person, og man er begyndt at søge sandhed. Og så ender man, som mange andre, med at tænke, at svaret, det må være i det her spirituelle. At der må være noget sandhed i, ja, hvordan skal jeg forklare det? Altså det her rum med buddhisme, hinduisme, new age, altså alle de her ting, der sådan flyder lidt sammen, og lidt det samme, og alligevel ikke helt. Det er bare nemt også lidt at tage til sig, når man er sådan en som mig, som stadigvæk gerne vil opretholde sit image ud i verden, og gøre alle de ting, man gerne vil, men man vil også gerne føle, at man også har en eller anden åndeligt formål. Så kan man ligesom pick and choose lidt, og tage ind, hvad der lige passer. Nå, okay, jeg kan gå til meditation om onsdagen. Fedt. Så er jeg en spirituel person, ikke? Så det var sådan noget, jeg gjorde. Men jeg købte også, kan jeg huske, jeg boede i København, jeg var nede i sådan en gammel boghandel, og købte sådan nogle rigtig okkulte bøger, altså sådan noget Helena Blavatsky, og hvad hedder han? Eckhart. Ligesom hende? Ja, Eckhart Tolle. Ja. Altså jeg nåede aldrig sådan rigtig at studere de der bøger rigtig meget, men jeg nåede ligesom frem til, at det er der det startede, så det må jeg hellere ligesom få styr på, hvad de sagde. Det er sikkert sandt, ikke? Og det er faktisk en af mine første oplevelser, hvor jeg er overbevist om, at Gud han har reddet mig. Det var, at jeg var på ferie i Thailand, og jeg havde taget en af de her meget okkulte bøger med, og så tænkte den skal jeg læse på stranden nu. Det har jeg ligesom tid til nu, ikke? Og jeg var et sted, hvor der ikke var nogen mennesker overhovedet, ude på en strand. Far out, altså sådan, ja, rolig paradisagtig strand. Og havde lagt mit håndklæde og min bog der. Og så var jeg bare lige gået væk i kort tid for at gå ind og, det ved jeg ikke, købe noget vand eller et eller andet. Men der var ikke rigtig nogen mennesker der. Men så da jeg kom tilbage, så var den der bog væk. Og der var også nogle andre ting, der lå der, som havde mere værdi end en bog på engelsk i Thailand, der alligevel var gammel, og man tænker sådan, hvis du vil stjæle fra mig, så havde du måske også taget mine andre ting, eller sådan. Wow. Det var bare bogen, der var væk. Wow. Og så jeg ligesom aldrig den igen. Dengang tænkte jeg ikke så meget, og tænkte, det var da dumt, jeg lod den blive der, men det er vildt. Ja, så der tænker jeg helt klart, at Gud har tænkt, ja, det kan godt være, at du er lidt forvirret lige nu, men lad os lige lade være med at tillade, at du læser hele den der bog der, fordi det er også noget, jeg ved fra min mand. Han er meget, meget, meget nysgerrig person, og han har tidligere i sin kristne rejse tænkt, at han også vil læse de her okkulte bøger, bare for at forstå det. For at forstå det modsatte. Og det skal han selv have lov til at fortælle. Selvfølgelig, det kan jeg ikke sidde og fortælle på hans vegne, men det endte galt. Altså han havde dårligt psykisk i en længere periode på grund af det. Og
det viser bare, hvor ægte, hvor reel den åndelige dimension er, at den er virkelig, bare fordi vi ikke kan se den, betyder det ikke, at den ikke er der. Det styrer alt i vores liv, hvilke åndelige indflydelser vi tilvælger og fravælger. Så, Ja, det skal lige sige, at hvis man er på den kristne sti, så får man det nok ret dårligt, og vil få også det, man kalder angreb fra noget dæmonisk og alt muligt andet, fordi man tillader, at de må komme ind i ens liv. Hvor hvis man ikke er det, så kan dæmonerne bruge netop sådan nogle bøger der, til at få en længere ind, og få en til at tro, at det hele er rigtig godt, og kommer fra en base af kærlighed og lys, som så er et falsk lys. Men når man bliver kristen, så kommer der nogle konsekvenser, når man begynder med det der sådan rigtig kristen, og det trækker sikkert mange, siger det, men der er mange, der ikke er rigtig kristne, og ikke følger Bibelen, og som ikke er blevet frelst, og kulturkristen og alt det, men hvis jeg snakker om en rigtig kristen, som er blevet åbenbaret, har fået frelse, går på den her vej, følger Bibelen, følger Helligånden i sig, dens vejledning, så mærker man, så ser man virkelig den verdens sande ansigt. Så da du sagde det, tænkte jeg også, nej, skal ikke engang læse dem. Du kan tillade sig til, at de kommer ind og forstyrrer, og kan i virkeligheden også så tvivl for nogen, hvis de har den persona, og for andre, så bliver der bare meget angreb og meget mørke i ens liv. Det vil virkelig, man kan mærke mørket i det, som man jo ikke kan på den anden side. Men sikke en historie. Men hvad skete der så? Hvordan kom du så hen på den kristne vej, nu når du var lidt... For det er også vildt, du har været inde med Helena og alt det. Det er virkelig en yderpol. Som mange ikke er i. De fleste er i Louise Hay og Eckhart Tolle og sådan noget, ikke? Ja, jeg vil sige, det er ligesom næsten noget af det mest mørke, men det var også... Jeg har altid været meget nysgerrig og meget sådan også analytisk i min tilgang. Jeg kan godt lide at læse, godt lide at komme til bunds i tingene. Og så tror jeg bare, det er der, man ligesom ender, fordi hun har bare haft virkelig stor indflydelse på alt det okulte i det 20. århundrede, ikke? Men jeg var stadigvæk hobby-spirituel, og jeg synes måske, det var lidt intellektuelt cool, at man sådan kunne sige, jeg læser lige, du ved, alle de store gamle okkultismer, og ligesom på den måde passede det til den person, jeg var dengang, og bare sådan tage det ind på et intellektuelt plan, men ikke sådan rigtig praktisere det, fordi i praktiske liv, der var jeg jo stadig bare en studerende på Copenhagen Business School, og gik i byen og gik på Tinder. Altså, det var jo sådan lidt det, jeg gjorde, ikke? Det kan mange af os genkende. Det var sjovt nok. Men ja, apropos Tinder, så var det en af de ting, jeg sådan brugte til at sådan søge lidt nogle alternative mennesker og alternative samtaler, fordi mit sådan hverdagsliv, det var jo meget ensformigt, ikke? Det havde været lidt det samme siden folkeskolen næsten, bare sådan, du ved, så man level op, og man går sådan den standard sti, som samfundet siger, man skal gå. Men på Tinder, der havde jeg muligheden for at møde nogle sådan helt anderledes mennesker, og sådan... Det var sjovt. Ja, så jeg har været på date med, altså... alt fra sådan satanister til sådan buddhister og alt muligt, bare sådan for at udforske, tænker jeg, at du brugte faktisk datingen til at søge og møde forskellige mennesker. Ja, det er jo helt forkert, når man ser på det nu, men jeg synes stadigvæk, det er interessant, at jeg havde den tilgang til det, men jeg tror også, det viser lidt, at jeg havde ikke helt mod til at springe ud i det åndelige alene. Nej. Det viser også lidt sådan, det Gud egentlig har skabt i mig, det feminine, at man vil gerne læne sig op af en mand, og man vil gerne blive ledt åndeligt. Selvfølgelig var det den forkerte åndelige vej, jeg ligesom lige fokuserede på der, men det, jeg kan godt have lidt sympati med yngre Amalie, når jeg tænker på ligesom den del af det, ikke? Jeg tænker med, at det fortæller også lidt om ham, du er endt med, fordi han er også kristen og er meget fremme i det. Ja. Jeg har i hvert fald været det i perioder. Og det fortæller også lidt om, at der var noget i dig, der vidste, du ville have en, der vidste nogle ting. Og var lidt stærk inden for et eller andet, som havde noget sandhed i sig, hvad enten så var. Og at du var åben for ligesom at ønskede at kunne have sådan nogle samtaler også med en, du potentielt endte med. Så der er også noget ubevidst i dig, der har vidst, at du skulle ledes hen, måske en dag,
til en mand, Mm. der havde kendskab. Jeg selv var omvendt. Jeg datede mange, som netop overhovedet ikke havde noget med den verden at gøre, jeg lavede. Og så åbnede jeg jo verden op for dem. Og det var for mig en befrielse at date nogen, som måske levede det liv, som du beskrev. Som ikke var så dybt og alting. Og så det gav sådan lidt lethed også nogle gange i min tilværelse. Så man har sådan nogle forskellige måder at gribe det an på. Og det synes jeg bare er sjovt i forhold til ham, du endte med. Ja, fordi hvis det var for Tinder, så havde jeg faktisk ikke siddet her i dag, eller det ved jeg selvfølgelig ikke, om Gud kunne lidt mig nej. Men i hvert fald så mødte jeg Alex på Tinder i 2020, i maj 2020. Så lige i starten af alt det her corona-halløj. Hvor var du der i forhold til det kristne? Der havde jeg ikke overvejet at læse Bibelen. Nej, du var stadig hobby spirituelle. Ja. Yes. Ja. Så jeg havde stående på min Tinder-profil bare sådan lidt udsoms eller tillægsord om mig. Og så et af de her ord, det var spirituel, havde jeg skrevet, ikke? Og det var alligevel, så har du alligevel været lidt i det, siden du har skrevet det, og sådan havde lyst til at fremstå som det. Jeg vil gerne fremstå som værende anderledes og spændende. Det er i hvert fald en ting, der er helt sikkert. Ja. Og Alex, han så ligesom det der, at der stod spirituel, ikke? Og skrev så til mig, hvad jeg så mente med det og så videre, ikke? Og han spurgte, hvad jeg læste for nogle bøger inden for det og sådan noget, og så nævner jeg et eller andet, som jeg knap nok har åbnet, fordi at jeg skulle virke spændende og så videre, ikke? Og jeg spurgte tilbage, hvad med ham? Jeg tænkte, det var måske også noget, han interesserede sig for. Og han sagde bare Bibelen. Ej, hvor vildt, at han har taget kontakt til dig på trods af det. Ja, men Alex, udfordringen i det, tænker jeg tror ikke, der findes så det kristne på Tinder, så jeg tror, at han tænkte, at det skulle da være en opgave for ham at omvende nogen, der bare var nysgerrig, ikke? Det gik så også godt, kan man sige. En god disciple der. Ej, jeg tror ikke, det er sådan, Bibelen anbefaler, man dater heller, men der har været noget i ham, der synes, at hvem ved, Helligånden, der ledte ham til, at du skal lige skrive til hende der. Han var jo også på vandring, selvom han havde meget altså sandhed, så var han jo også på vandring, og vi har jo også været på vandring sammen på mange punkter. Men ja, vi mødtes i Frederiksberg Have en eller anden tirsdag eftermiddag, eller sådan noget, sådan helt low-key, standard Tinder date. Så går man en tur og drikker te eller et eller andet, ikke? Ja, og vi kom hurtigt ind på sådan nogle lidt mere alternative emner, og hvad var det, vi snakkede om, noget med frimurerne, eller sådan et eller andet, og Alex var imponeret over, at jeg ikke sådan havde brug for at få forklaret sådan de her basis ting omkring, sådan at verden ikke er, som vi alle sammen tror, og jeg var sådan, ja, jeg er med, ikke? Så Alex, han siger selv, at han havde selv en klar idé om, hvilke emner han sådan skulle lede mig igennem på daten, for at ligesom åbne mit sind over for, at der kunne være mere sandhed, end ligesom, end jeg var klar over, men at jeg bare sådan, jeg forvirrede ham mere allerede, og ligesom være ekstremt åben over for de her ting. Så han slettede hele sin idé om, hvad der skulle ske, og så gik han bare all in på at snakke om Gud og Satan. Og kampen, og hvorfor man skulle gå med Gud, mens man kunne, og han er også meget sådan, hvad kan man sige, kan godt lide at advare folk om verden, om hvad der kommer, og så videre, så han var meget sådan, nu er der jo corona, og det har du jo sagt, det kan du godt se, at det kan godt være, at det måske ikke er helt som de siger det, at det er ikke med, at det bare lige er en virus, som er væk lige om lidt, og ikke har nogen anden betydning for verden. Så du kan godt se, at lige om lidt, så bliver du faktisk nødt til at følge Gud, fordi ellers så, så den måde, altså lidt skræmmeteknik næsten. Har du været lidt aggressiv, eller progressiv? Han var sådan, verden ender lige om lidt, du skal tage et valg, jeg er her for at hjælpe dig, og jeg var sådan,
Den virker nok ikke på alle. Jeg tror, det vil skræmme ret mange, den taktik. Det har skræmt rigtig mange, den taktik. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men alligevel så var der noget i mig, der ikke sådan helt kunne afskrive det. Altså selvfølgelig tænkte jeg jo nok i starten, at han var lidt skør, ikke? Men på den anden side var det jo også spændende. Altså det var jo sjovt egentlig at udforske den tankegang, og bare sådan, ja, underholde det i sit hoved, om det kunne være rigtigt, ikke? Fordi nu var jeg jo open-minded over for mange ting åndeligt. Du var åben og søgende jo i forvejen. Ja. Så du var sådan lidt, det kan da godt være. Det ved jeg ikke, det kan godt være. Og mit udgangspunkt, selvom at jeg jo kunne godt se, at det han snakkede om, det var jo også alligevel meget langt væk fra noget, jeg selv havde overvejet med Bibelen og sådan noget. Det havde jeg jo slet ikke overvejet. Men alligevel så valgte jeg jo også, fordi jeg synes jo også, han var sjov og pæn og alle de der ting, ikke? Som man også leder efter. Så jeg tænkte, at han virkede meget interesseret i mig, og vi havde nogle spændende samtaler, så vi prøver at se, hvad det kan ligesom give mig i mit liv, hvis jeg ligesom, dater ham, og bruger tid på det, fordi det var jo under lockdown, og der skete jo ikke særlig meget, så vi havde rigtig meget tid til at bruge sammen, og vi studerede rigtig meget sammen. Og han fik også mine øjne rigtig hurtigt åbnet for, at den form for kristendom, som han introducerede mig overfor, det var meget langt væk fra noget, som jeg ligesom havde forbundet med kristendom. Altså, det er jo det, vi ser i samfundet i Danmark som kristendom, det er jo bare nogle traditioner, som er blevet arvet fra den katolske kirke, og som ikke står i Bibelen nogen steder. Ja, som har en historik med kontrol, og det er der bare for at kontrollere os alle sammen, og igen en masse strikse regler, og et liv i fangenskab frem for frihed, og folk nærmest skal torturere sig jo for at kunne klare det hver gang de synder. Ja, så man kan godt forstå, at folk inden for det mere sådan spirituelle miljø måske har noget modstand på kristendom, når du kigger også på historien omkring kristendom og med middelalderen, og ja, der har været rigtig meget forfølgelse, men det har jo været de sande kristne, der har blevet forfulgt, og den kristne organisation, som jo var paveherredømmet under Romerriget og så videre, de havde magt og misbrugt magt, og havde ikke noget med Gud at gøre overhovedet, så det har ligesom været en anden tilgang, jeg har haft helt fra starten af, så jeg har aldrig været den vej. Det man lærer i folkeskolen, undskyld jeg afbryder, der lærer man jo bare ofte om, at man brændte hekse, og at folk, der troede på noget andet, de blev tvunget til at tro på Gud nu, og altså det her med, at der var meget tvang, og at det var død og ødelæggelse, og for hver en kirke, der blev bygget, der var der vildt mange mennesker, der døde og led. det er sådan en, og samtidig, men hvis det nu passer, så er det jo godt, du er blevet barnedøbt. Det er virkelig faktisk skørt, når man tænker over det. Det er virkelig mærkeligt, altså sådan, det man lærer. Men det er alligevel også vigtigt at kende til historien af de her ting, fordi at det jo netop har alt at gøre med, hvordan samfundet det har udviklet sig. Og at jeg vil mene, at de magter, som dengang brændte alle, som ikke ligesom vil bekende sig til ligesom deres katolske tro, det er stadigvæk de magtstrukturer og de mennesker, grupper, der var i kontrol dengang, som har skabt det her andet samfund nu, som vi har i dag, som virker meget anderledes, men som i virkeligheden også bare er designet for at bedrage folk og lede dem væk fra den sande Gud. Og det var også nogle af de ting, som mig og Alex, vi studerede meget, fordi han er meget, altså han er autist, han er meget, meget nørdet i forhold til historie og videnskab og magtstruktur og sådan noget, og man kan bare se, at det går bare hele vejen tilbage i historien. Altså det er ikke sådan så, at så startede FN i 1950, og så startede der en eller anden plan om, at nu skulle verden være på den her måde. Det går meget, meget længere tilbage, og det har alt at gøre med religion og med Bibelen hele vejen igennem. Så alt hænger bare sammen, også hvis man bruger sin analytiske sådan studiehjerne til at deduktere, om Bibelen kan være sand. Så nåede jeg bare frem til, efter at have studeret, jeg ved ikke hvor lang tid der gik, men det startede intellektuelt i hvert fald, kan jeg huske. Vi studerede meget med Bibelen og historie og så videre. Og jeg fandt så du begyndte at studere med ham, mens I datede, eller hvad? Ja, det var det, vi brugte meget tid på at tale om. Hvornår kom du så til bekendelse ved Gud? Ja, det er jo
er interessant, fordi det startede intellektuelt, og jeg fandt ud af, okay, alle de her magtstrukturer er beskrevet i Bibelen, og nu er vi her i den her bibelske tidslinje, og alt hænger ligesom sammen med det, jeg allerede vidste omkring magtstrukturen i verden og ondskaber. Alt gik bare op i en højere enhed. Jeg var sådan, okay, Bibelen har faktisk forudset alt det her, og Bibelen kan give visdom omkring, hvad der er sket, og hvad der kommer til at ske, og alle de her profetier, der er gået i opfyldelse, og der kommer til at gå i opfyldelse, og alt sådan noget. Jeg var fuldstændig overbevist om, i mit intellektuelle sind, at det var sandt, men vi står midt i corona, og jeg lever stadigvæk også jo på mange måder på en måde, som Gud ikke vil have, og jeg bliver faktisk overtaget af enormt stor frygt og angst. Jeg begyndte faktisk at få rigtig meget angst, fordi på den ene side kunne jeg se, der var noget sandt herover, og man kunne gå den vej, på den anden side havde jeg mit gamle liv, og jeg havde verden, der virkede skræmmende, og jeg havde ikke valgt side ordentligt endnu, så jeg fik meget, meget angst. Og det tænker jeg da også var et angreb på mange måder, fordi jeg var ved at tage nogle skridt i den retning. Men jeg vil sige, der gik i hvert fald noget tid, inden jeg fandt den personlige tro, som jo man har brug for at blive frelst. Man kan jo ikke bare sige, nå ja, Bibelen er sand, så er man frelst. Det er selvfølgelig et meget vigtigt skridt på vejen, men den personlige tro og det personlige forhold til Gud og overgivelse til Jesus, det er bare helt vildt essentielt for, at du kan begynde at gå din egen rejse med Gud. Og den kom gradvist, som jeg tog skridt væk fra verden, som jeg gjorde plads til det, vil jeg sige. Men rigtig meget selvfølgelig med overbevisning omkring mine egne synder. Det kom gradvist. Det er jo, Helligånden påvirker ens sind ved at overbevise om synd, retfærdighed og dom. Og der fik jeg bare gradvist flere og flere overbevisninger om, at et eller andet jeg selv gjorde eller havde gjort, var bare så forkert, at jeg blev nødt til at som råde bod på det, gøre det anderledes. Men der er du ikke bekendt dig til Gud nu, men så begyndte du gradvist at ændre dit liv. Ligesom i dit eget tempo-agtigt. Jeg skal lige høre, hvad du mener med at bekende mig til Gud, men at du bliver døbt. Ja, men også fordi der er mange, som der når til et sted, hvor de siger, jeg går med dig Gud, eller jeg går med dig Jesus, eller beder decideret i bøn. Det er også det, der lidt bliver anbefalet egentlig, at man beder i bøn om frelse af Jesus, og bekender sine synder, og så bliver døbt bagefter, ikke? Altså, at man på en eller anden måde bekender lidt, offentliggør for Gud, Jesus, hvem man mest er blevet kontaktet af, og føler den der forbindelse med, at man går med dem, og bliver døbt bagefter, ikke? Ja, det er mere det. Gradvist for mig, og det tror jeg, det er for de fleste, faktisk, at Gud han åbenbarer lys gradvist over for en, og så kan man vælge at tage imod, eller man kan vælge at stride imod, og så er Gud selvfølgelig tålmodig, men så kan du altså ikke rigtig, gå videre i vandringen, indtil du overgiver dig. En af de ting, jeg havde for eksempel var, at ja, det er godt, at du siger, indtil man overgiver sig, fordi han viser sig for en. Det er jo det. Og så tager det nogle af os lang tid i stedighed, før vi går over. Det er det. Ja. Så for eksempel, så var mig og Alex så blevet kærester på det her tidspunkt, og så nogle måneder efter, eller måske et halvt år efter, eller et eller andet, så begyndte jeg at komme i tanker om nogle af de ting, jeg havde fortalt Alex i starten, mens vi datede og ikke var kærester endnu, som var løgn. Man har jo et lidt, måske lidt mere afslappet forhold til sandhed, når man ikke er kristen. Det havde jeg i hvert fald. Jeg tænkte, løgn der ikke skader nogen, er ikke forkert, ikke? Jo. Så der var nogle mindre ting, jeg havde løjet omkring, som jeg så begyndte virkelig at gå mig på. Altså jeg kunne næsten ikke tænke på andet nogle gange. Det var som psykisk tortur næsten, at du skal sige det. Ej, du skal ikke sige det. Du kan ikke komme et halvt år efter og sige den her ting, som han nok har glemt, at det var løgn. Og du kan ikke, frem og tilbage i ugevis. Og det var en af de første oplevelser, jeg havde, hvor jeg kunne mærke, at Gud virkelig havde givet mig en overbevisning gennem Helligånden, for at hvis du skal gå med mig, så skal du
øhm, ligesom, ja, leve i sandhed. Så skal du ikke lyve. Så lærer man ligesom det en gang for alle, når man føler, at ens sind, det bare sådan er fuldstændig overtaget af den her dårlige samvittighed i ugevis, indtil jeg så selvfølgelig sætter mig ned med Alex og fortæller ham, hvad det nu var, ikke, på et tidspunkt. Og sådan har det været med flere ting, at Så du har ikke sådan en aften, hvor der skete et eller andet, eller et valg, du tog, at nu gik du med Gud. Det skete sådan, det stille og roligt, at du havde fået øjnene op for det, og havde også anerkendt intellektuelt, det her, det er nok sandt, faktisk. Og så stille og roligt derfra, så kom der sådan en rejse, hvor du blev korrigeret og vejledt i virkeligheden, og nok havde modstand på meget af det, så der gik lidt tid og alt muligt. Og så lige pludselig så kom han med en stor korrektion, som jeg også nogle gange kalder en conviction. Det siger mange på engelsk. Og det var omkring det her med at lyve, som er en synd. Ja. Ja. Og den transformerede et eller andet. Der skete et eller andet der. Ja, og til sådan nogle situationer har der været flere af. Det var bare den, jeg lige kom i tanke om nu. Ja, altså bare sådan alle mine prioriteter i forhold til, hvad jeg har lyst til at bruge tid på, hvad jeg har lyst til at gøre i mit liv, er jo også blevet ændret. Og det tænker jeg heller ikke er mig, der har ændret mig. Jeg tænker, det er Gud, der har ændret mit hjerte. Altså, at jeg har været virkelig fokuseret på mig selv, og skulle skrive den rigtige titel på LinkedIn, og tjene så mange penge til, at jeg er ligeglad og tænker, kan vi ikke bare lege et billigt hus på Fyn, og så bare, du ved, tage den derfra, og se, hvad vi skal bruge vores tid på, fordi Gud ligesom begynder at fylde mere og mere, og det andet fylder mindre og mindre i takt med. Det skete gradvist, men det var nok, jeg tror, det var inden for måske et år cirka, så vil jeg sige, så var jeg der, hvor at jeg ligesom levede for Gud. Selvfølgelig var jeg ikke perfekt, og selvfølgelig er jeg også vokset fra, men så blev vi også gift, og vi flyttede væk fra København, og det var starten på det nye liv med Gud for mig, ikke? Men det år der faktisk var lidt hårdt, også fordi jeg havde meget modstand, og der var mange ting, jeg stridede imod med, og gamle venner, gamle vaner, alle mulige ting. Det nye var meget skræmmende og ukendt, og ja, man gør det svært for sig selv, når man ligesom bliver ved med at kæmpe imod, men heldigvis så giver Gud ikke op på en. Han bliver ved med at banke på døren og sige, ja, du ved det jo godt, Amalie, du ved jo godt, hvad det rigtige er at gøre, og derfor så er jeg også bare taknemmelig for, at jeg skulle igennem det med angst både, og sådan den her hårde proces med at give slip på mit gamle liv, fordi at det er faktisk det hårdeste, jeg har oplevet i mit liv. Det er ikke noget, før jeg mødte Gud eller noget som helst. Det hårdeste har helt sikkert været at skulle ændre kurs, skuffe alle, jeg kender, træde ud i det usikre, og tage nogle virkelig svære valg, virkelig svære samtaler. Det styrker ens karakter, og det giver en tro på, at Gud vil hjælpe en, fordi Gud har altid hjulpet mig, når jeg har taget det svære valg, hvor man bare tænker, det er hårdt det her, så har jeg haft det bedre bagefter. Gud han giver ro omkring, det var godt det der. Nu er der lidt mere plads til mig. Og det mærker man bare. Og det styrker en til, at næste gang der kommer et svært valg, at man så måske har lidt nemmere ved at gøre det rigtige. Fordi man får den her erfaring med, at han altid er med i en, når man gør det rigtige, følger Helligåndens vejledning, som jeg vil sige er det samme som at følge ens samvittighed i enden. Fordi når Gud han har åbenbaret gennem sit ord, eller gennem samvittighed, hvad der ligesom er rigtigt og forkert, så er det din pligt at overgive dig. Faktisk det eneste du skal gøre. Du skal ikke selv regne den dybe tallerken ud. Du skal bare overgive dig og gøre det, som Gud han siger, selvom du ikke ved, hvordan det kommer til at ende på den anden side. Og det har været svært for mig at lære, fordi jeg har altid været meget egocentreret og kan man sige, overbevist om, at jeg har alle svarene, og jeg er klog og alle de her ting. Men det er Bedrevidenhed. Ja, jeg kender den godt. Så nu er jeg et helt andet sted, og både på det personlige plan vil jeg sige, at jeg har ændret mig meget, blevet meget mere blid og kærlig og hjælpsom over for mennesker, og
har slet ikke den der sådan hårde, selvcentrerede sådan attitude længere, som jeg havde meget før. Jeg er blevet meget mere underkastet, både over for Gud, men også over for andre mennesker i mit liv, og vil bare gerne tjene Gud, og vil bare gerne tjene min familie. Nu er jeg blevet mor her for en måneds tid siden, og har selvfølgelig været i, 3 år snart, og vil bare gerne, være mor og housewife, hvordan siger du det på dansk? Og hjemmegående. Det er bare det, jeg gerne vil, og bo på landet, og bruge nogle grøntsager, og bare sådan leve det der helt rolige liv, hvor der bare er maks plads til Gud, og plads til at gøre de ting, som ikke bare har værdi for de her år, du nu er på jorden, men gør de ting, som har evig værdi. Sprede Guds ord, og opdrage børn til at være kristne, og de her ting. Så har aldrig været gladere, hvis du spørger mig, i hvert fald. Og jeg er sikker på, at der er nye højder endnu, når jeg bliver ved med at overgive mig til Gud på flere måder, ikke? Jo, og der er mange af os, der ender der. Og det er jo en kontrast i forhold til før, hvor vi ønskede succes med et eller andet, og bekræftelse fra omverdenen, og det komfortable liv med alt, hvad det indebærer. Har store drømme måske om et kæmpe hus, eller den rette bil, og alt det der. Og lige pludselig, så har man ikke det behov mere. Og pludselig ønsker man en mere ydmyg tilværelse, hvor det er, at man bare har fred og ro og er glad, og kan være der for sit nærmeste, sine børn. Især som kvinde kan måske netop være hjemmegående, så man også i virkeligheden har mere mulighed for at kunne hjælpe andre. Hvis de lige pludselig har brug for hjælp på en eller anden måde, som man kan bidrage med. Det er lidt lettere, når man ikke er lige så låst af mega arbejde, skal hente børn i institutioner og alt muligt. Og det er ikke for alle, at de kan det, eller at det er deres Guds plan med dem. Men jeg tror, det er for mange af os, for der er mange af os, der får, enten havde vi den før, og så bliver den klarere, når vi går med Gud, af os kvinder. At det er det der, vi egentlig ønsker og drømmer om, og som egentlig er det rette for os. Eller også så har de slet ikke haft den før, og så får de den. Det ser jeg for rigtig mange af os. Det er sådan en ting, der er rigtig mange af os, der får til fælles. Og så kan det godt være, at vi netop, og så ønsker vi stadigvæk at sprede budskabet på alle mulige måder, og tjene Gud. Også på andre måder end for familie og folk omkring os. Men jeg vil bare sige for det første tak for det, du deler, fordi jeg tror, at dit vidnesbyrd er enormt vigtigt. Jeg har lyttet til mange vidnesbyrd, og jeg har faktisk ikke hørt. Det var derfor, jeg spurgte til, om der har været et øjeblik, hvor og det har der så også været, og det var nok der, du i virkeligheden fik angst og alt det. Men for mange hører, at så får de frelse, og så sker der, så ser de et eller andet, eller mærker et eller andet, og der sker nogle ting. Og for dig har det været sådan en intellektuel, du opdagede det, så kom der nogle kropslige reaktioner, forståeligt nok. Og du blev nok også angrebet, ja. Og så alligevel har det været en fin rejse derfra. Og det synes jeg, det har jeg, selvom du siger, det tror du de fleste, jeg har ikke hørt det før. Og jeg har virkelig lyttet til mange vidnesbyrd fra hele verden. Jeg har ikke hørt det på den måde før. Okay. Og det synes jeg er interessant. Og så synes jeg også, det er rigtig vigtigt, det du fortæller med, at det måske var lidt sværere for dig faktisk, da du gik med Gud. Fordi netop mange af os, som når til et punkt, hvor vi overgiver os til Gud, og er meget bevidste om det, at nu er det det, vi gør. Og vi måske også var et sted, hvor vi lidt følte, at nu det var den eneste vej også. Måske, eller vi virkelig ønskede hjælp, eller hvad det nu kan være. En lidt mere ydmyg og desperat sted, vi har været. Der er det ofte, at vi mærker en transformation til det bedre ret hurtigt. Og jeg tror virkelig, at når man faktisk har et komfortabelt liv, så føler man, der er meget mere at miste os ved at gå med Gud. Og det netop kan kreere måske en lidt sværere start. Hvor nogle af os andre, vi havde allerede følt, at vi havde sat alt og mistet alt, måske igennem nogle år på nogle andre stier. Så der var ikke så meget at miste her, andet end at få noget. Hvor for dig har det jo faktisk næsten været et endnu større skridt, måske i virkeligheden, end måske der
det har været for os andre, fordi du havde det faktisk ret godt overordnet set. Overfladisk set, ja, men stadig overordnet set, og de fleste af os vil bare gerne overleve og have det godt. Have det nogenlunde succes, og ja, have det der liv, vi ser, er det gode liv. Og det er et stort skridt at skulle lige pludselig til at sige farvel og give afkald på alt det. Og så jeg kan godt forstå, at du har været igennem noget af en virvelvind indeni, da det skete. Og at det måske ikke var den letteste vej for dig, i hvert fald lige i starten. Hvis man kan sige det sådan. Og det har jeg meget respekt for, at du faktisk har gjort det. Og blevet ved, også selvom det var startet med på et intellektuelt plan. Det har alligevel ikke været helt intellektuelt, for så ville du ikke reagere så kraftigt på det, tror jeg. Men det synes jeg faktisk er virkelig fascinerende at høre. Og jeg synes, det er enormt bekræftende, hvordan han når så mange forskellige. Og selv en som dig. Og at og du faktisk har været villig til at give afkald. Det fortæller også om, uanset hvad for en oplevelse man havde i starten, om ikke andet med Gud. Der er noget powerfult i det, fordi ellers ville man ikke gøre de her ting. Man vil ikke ændre sit liv fuldkommen og ændre værdier og alt muligt. Og der står også i Bibelen, at man bliver født på ny. Man bliver et nyt menneske, han laver en til et nyt menneske. Og for nogle sker det sådan der, og som også kan være noget af en rejse. Og for andre sker det hen over tid. Og uanset hvordan det er, så bliver vi nye mennesker. Og folk kan ikke altid kende os. For vi bliver nye mennesker. Og det er det, der er mening. Ja. Og det er vildt, at du har gået fra det liv til det, du har nu. Med de værdier til de værdier, du har nu. Det er noget af en kontrast. Men også enormt smukt. Ja, jeg er meget taknemmelig. Men også meget bevidst om, at der kommer ikke en dag, hvor at jeg ikke bliver nødt til at overgive mig selv til Gud på ny og på ny og på ny. Fordi der vil altid være vores fortid, der vil altid være vores syndige menneskelige natur, der hiver i os. Der vil altid være indflydelse på verden. Vi skal heller ikke gemme os væk i en eller anden hule. Vi skal jo stadigvæk være i verden, bare ikke af verden. Så det er bare virkelig vigtigt at holde fokus på Gud. Holde fokus på, hvordan man kan vokse endnu mere i troen og tjene Gud endnu mere. Fordi han ønsker ikke, at vi skal nå et punkt, hvor vi siger, jeg er frelst, jeg har det godt, fedt, nu kan jeg sådan slappe af. Der skal være progression i det hele tiden, fordi jeg tror, Gud han kan bruge os hver især til så mange flere og større ting, end vi selv nogensinde kunne forestille os. Men kun hvis vi følger ham og gør det på hans måde og lytter til hans planer for os. Så det er ikke min for sådan en sådan selvophøjelses ting, men mere det her med, at jeg ved, at Gud har store planer, og han kan bruge alle, som overgiver sig fuldkommen til ham. Og folk bliver overbevist af de her ting på forskellige måder, og har forskellige rejser mod Gud, men jeg tror, fælles for alle vil det være, at det ikke altid er det nemme vej at gå med Gud, og at det vil være svært, men det er jo fordi, at man skal renses fra synd, og renses fra al den forfærdelige indflydelse, som verden har haft på en, på den ene eller den anden måde, om du har været New Ager, eller om du har været alkoholiker. Altså det er jo alle sammen ting, som du skal have ud af dig. Eller som dig, bare været et meget barn af verden. Bare været i verden, ja. Og du kan ikke sammenligne de ting. Det kan være lige svært, tror jeg, for i alle situationer på en måde. Bare på forskellige vis selvfølgelig i forhold til, hvad man er. Men i sidste ende, så vil det være roen og kærligheden og den her forandring, som bringer frugt både for dig selv og for dine omgivelser. Det vil være resultatet, hvis du følger Gud. Der findes ikke noget andet resultat. Det kan godt være, at du vil blive angrebet i perioder, men du vil aldrig blive deprimeret, eller have ligesom virkelig meget angst, eller sådan, gå ned med flaget på den måde. Du vil altid have håbet, og du vil altid have det her formål, og du vil altid have glæden og roen i Gud. Og det er der ikke nogen, der kan tage fra en. Det har givet os den der fred, ikke?
Og det er virkelig det hele værd. Så ja, jeg bliver bare fyldt med sådan en stor taknemmelighed over for alt, hvad Gud har gjort. Når man lige snakker om det, ikke hver dag man lige snakker om ens fortid og så videre, man er jo bare ligesom i den hverdag man har nu. Og det er virkelig stort, hvordan Gud han kan ændre mennesker og ændre deres hjerter til virkelig at længes efter noget helt, helt andet. Og det er bare stort, og det er ydmygende, vil jeg sige. Fordi det har ikke noget med mig at gøre alt det her. Jeg har ikke taget de her valg. Jeg har ikke gjort det her. Eller jo, selvfølgelig har jeg været samarbejdsvillig med Gud, men det kommer ikke fra mig. Det kommer alt sammen fra Gud. Jeg har bare valgt at tage imod gradvist. Ja. Jeg tror også, for det første så nævnte du, det er ikke den lette vej. Og den har jeg fået fra rigtig mange, især de spirituelle, at de tror, at det var den lette vej. Og at det liv, jeg for eksempel havde før, ikke fungerede, eller at jeg ikke følte mig hjemme i det, eller at det føltes aldrig som det rigtige for mig. Og sådan er det altså overhovedet ikke for mange af os. Vi føler det rigtige, selvved, og alt det er opfyldt af sig selv i alt andet, end Gud. Og man kan sagtens, som du også havde, et komfortabelt liv, og alle de her ting, og så bare være lidt nysgerrig og søgende. Og vil virke interessant eller dybere, end man måske er lige der. Eller også så som mig, tror man virkelig har et kald, og man lever det. Og så kan det godt være, at alt ikke er perfekt, eller nogle ting, der ikke vil fungere, der er noget, man undrer sig over, hvorfor bliver det her ved med at ske, eller noget. Men overordnet vil man jo ikke leve fuldt ud et liv inden på en eller anden måde, hvis det ikke var fordi, at man følte, det var det rigtige der. På en eller anden måde. Og at give afkald på alt det, og være åben for, okay, det kan godt være at ændre værdier lige pludselig, og alt muligt, og bare være åben. Det er ikke det lette valg. Overhovedet. Jeg synes også bare, at jeg hører fra alle, at det er faktisk det sværeste valg i hele deres liv, at gå med Gud. Især i det øjeblik, man træffer det, eller begynder at netop ændre på nogle ting, som med dig hen over tid. Det er svært, og i starten, når han også korrigerer os og sætter ting i gang i os, så er det ofte, at vi ikke forstår, hvorfor vi skal det. Og vi er måske ikke der endnu i vores hoved, at vi er ikke forandret endnu med det. Og så når vi begynder at gøre det, så kommer forståelsen, og vi mærker det, og vi kan se det, og alle de her ting. Og det er altså ikke let at tage modet og begynde at gøre det. Begynde at følge korrektionen, også før man forstår den. Og især hvis det går totalt imod det, man har lært, og tror, det er rigtigt, og tror er sandt, og tror er godt. Især tror er godt i verden, ikke? Og ja, mange har bare den her opfattelse af, at det er det lette, og det er bare desperate sjæle. Og alle de her ting er jo bare sådan, nej, det er det sværeste valg overhovedet for de fleste at gøre det her. Og det er et kæmpe spring for de fleste ud i det uvisse, for vi skal give afkald på det liv, vi havde før, og vi aner ikke, hvad det så indebærer af muligvis karriere, eller familie, eller venskaber. Alting. Vi aner ikke, hvor det ender. Og det var virkelig fedt, du tog den med, for jeg tror, den er vigtig for folk at høre. Ja. Og så jeg kom til at tænke på nogle af de her spørgsmål, jeg havde. Hvad synes du? Fordi jeg havde et spørgsmål især, som jeg gerne vil høre dit svar fra, hvis det er okay. Inden vi runder af. Og det er, hvad er den største forskel fra dit liv før Gud, altså et liv uden Gud, versus dit liv med Gud? Eller med Jesus, kan vi også sige. Nu har vi ikke nævnt Jesus så meget som navn. Men, ja. Din kanal her hedder jo Mit liv med Jesus, så det er da passende. Det er et godt spørgsmål. På et praktisk plan, der vil jeg sige, den største forskel, det er bare hvad jeg bruger min tid på. Altså
Men det er jo alting. Altså ja, det er jo alting. Det er faktisk svært. Det er faktisk Men virkelig svært. det er Og, svaret. men måske hvordan jeg behandler andre mennesker. Hvis jeg skulle fremhæve én ting. Fordi jeg har haft en tendens til at være meget sådan, ja, dominerende måske, eller sådan, Mm. ja, i hvert fald selvisk, og meget sådan bitchy, har jeg lyst til at sige. Altså sådan, virkelig ikke været en blid og omsorgsfuld kvinde, synes jeg overhovedet ikke. Haft meget sådan hård skal, og sådan, synes det var sejt, hvis man var lidt edgy, eller lidt spydig, eller sådan på den måde. Og der har jeg det meget modsat i dag, at jo mere opbyggende jeg kan være over for folk, og jo blidere, og jo mere lyttende, og jo bedre. Og det falder mig også faktisk naturligt. Det er en af de ting, som jeg ikke har skulle kæmpe sådan helt vildt meget med. Så der føler jeg virkelig, at Gud han har vist mig meget tydeligt, hvad han har skabt mig, og sikkert de fleste andre, især kvinder, til at være netop den her opbyggende, omsorgsfulde person for ens familie og ens nærmiljø. I kontrast til det her sådan selviske, hårde menneske. Ja. Det er også godt svar, for jeg tror, at de fleste kan genkende det. Altså også piger. Fordi at det her samfund, vi er opvokset i, det er ikke lavet til at være en blød og blid kvinde. Nej. Med omsorg, og som prioriterer familie og alt muligt. Det handler hele tiden om at lidt overlevelse på en eller anden måde, og at vi skal passe ind i de her kasser, som er meget mandsdomineret. Og succes jo, præstation og selvved. Og vi skal også passe på med, hvor meget vi lægger folk ind, fordi med den livsstil, man har i samfundet, der bliver man, den åbner op for, at man lettere bliver såret. Og det gør, og især som pige, og slags kvinde, og det gør jo også, at man udvikler en hård skal på en eller anden måde, ikke? At folk skal ikke for tæt på for tidligt, eller, og selv hvis man er mere åben og naiv, så stadigvæk ser jeg, at der er mange, der har den hårde skal som kvinder, og kæmper faktisk med den. At vi kan blive meget hårde og direkte, og ja, alle de her ting faktisk. Også i det spirituelle, som ellers virker så kærlig og rummelig og alt muligt, men de fleste af os i det, kan jeg også se fra tidligere kunder og sådan noget, vi deler også med den der. Så jeg tror, der er mange, der genkender i hvert fald. Ja, det er jo en af satans store succeser i det moderne samfund, at ligesom ødelægge alt det smukke ved både kønsroller og den her kvindelige rolle i samfundet, at det bliver der ligesom ikke sat pris på, og så får kvinderne ligesom underbevidst i hvert fald den her idé om, at hvis du ikke bliver mere maskulin og bliver mere hård og mere selvcentreret, så kan du ikke få succes, du kan ikke få anerkendelse. Og den er der så mange, der går med på, ikke? Inklusive mig selv. Så, men det har verden virkelig meget brug for, kan jeg se nu. Det er der for lidt af i verden, og ja, igen er jeg bare meget taknemmelig for, at jeg har fået åbenbaret, hvad formålet med mit liv er. Og det er et meget bedre formål, end at skulle knokle for at få en eller anden titel, eller en eller anden løn, eller jeg ved ikke, hvad man kunne tænke sig, et hus eller et eller andet, ikke? Altså det er jo alt sammen bare så ligegyldigt i forhold til at kunne være noget for sine medmennesker, og hjælpe andre, og lægge sig selv til side. Har du noget sidste, du egentlig ønsker at fortælle folk, inden jeg runder af? Jamen tak til dem, der har lyttet med så længe. Vi har da talt noget tid nu, og tak til dig. Og jeg vil bare sige, hvis du er kristen, bibeltro, eller hvis du er nysgerrig på det, hvor end du er i din rejse, så ser Gud dig for hvor du er, og har lyst til at vejlede dig fra hvor du er. Der er ikke noget sted, hvor du kan stå, hvor Gud han ikke kan nå dig.
Og det vigtigste sted, du skal gå hen, hvis du gerne vil lære Gud bedre at kende, det er hans ord, Bibelen. Læs i Bibelen under bøn, bed Gud og hans enbårne søn Jesus om at åbenbare sig over for dig. Og mærk vejledningen, mærk din samvittighed, og vær ikke bange for at gå af den her sti, men vær bange for at lytte for meget til andre mennesker, både i verden og også inden for det kristne. Eller vær med at bare lytte til, hvad andre gør, og tage det som en tradition, eller en kultur, eller en gruppe af mennesker, du joiner. Gør det personligt. Gør Bibelen til ligesom der, hvor du går hen for at finde vejledning til, hvordan du skal leve dit liv, og gør bøn til en daglig ting i dit liv. Og så kan det godt være, at det bliver hårdt i nogle perioder, men det vil helt sikkert også på den lange bane give dig meget mere, end du nogensinde kunne forestille dig fra der, hvor du står nu. Ja. Du vil også blive velsignet, og det vil bære frugt før eller siden. Så hvis du gennemgår noget hårdt, så skal det nok bære frugt på et tidspunkt, det der sker. Ja, og skriv til mig, hvis der er nogen, der føler, at de skal det. Hej Amalie på Instagram. Jeg vil meget gerne høre fra folk, hvis der er nogle spørgsmål eller kommentarer, eller et eller andet, man har lyst til at dele. Så skal man endelig gøre det. Det er så fint. Jeg vil bare sige tusind tak for dit vidnesbyrd. Det har rørt mig meget, fordi at, igen, det er anderledes end mange andre, jeg har hørt. Men jeg tror, det faktisk er helt enormt vigtigt og genkendeligt for de fleste i samfundet, om ikke andet, eller kan vække noget for de fleste faktisk. Som ikke har levet livet så meget i en slags minoritet eller gruppe eller et eller andet. Men du faktisk har været meget et barn af verden, og nu er du blevet et barn af Gud, barn af Jesus. Det er sådan en meget smuk kontrast, synes jeg faktisk. Gud er god, og han er stor, og jeg siger bare tak for det, han har gjort for dig. Fordi jeg er sikker på, at du er et bedre sted nu, end du havde været, hvis du blev kommet med den, ikke? og var taget den vej. Så bare tak. Tak for, at du er her, og vil dele. og vil dele alt muligt ekstra også, fordi jeg er sikker på, at der er nogen, der har brug for at høre det her, og vide de her ting. Selv tak, Line. Det har været en fornøjelse, og tak Gud, både for det, han har gjort for mig, og at vi har muligheden for at lave de her optagelser på din kanal. Må de mennesker se det, som skal se det, og må det velsigne mange mennesker. Ja. I Jesu navn, amen, for jeg har lyst til at sige. Tak til alle, der lytter med. Mit navn er Line Thomsen, og det her, det er Mit liv med Jesus. Og jeg har lige lyttet til Amalie og hendes vidnesbyrd, og det var meget smukt og rørende. Og jeg håber også, at du er blevet berørt, om ikke andet blevet nysgerrig. Og som sagt, I kan altid kontakte både Amalie, men I kan også altid kontakte mig. Ha' det godt derude.